bare lige have en herover. Jeg tager Thomas og mig. Og Torvild. Og Torvild. Og så kører I. Ja. Mig, Thomas. Hvem er det der point man? Er det mig? Det er dig. Det er dig. Super Michelle. Er du god til point? Jeg blev før. Men så er det sådan, det vi gør. Men det er fordi Jumme han bare... Jeg går lige derud. Fuck it. Skal vi prøve? Så Mitch point. Thomas 2 og jeg 3'er. Ja. Røg. Jeg tager røg. Går vi den der vej? Den der vej, hvor vi kom fra. Du point. Du siger bare, hvordan der var ledes Michelle. Okay, gå lige på. Flemming, kan du modtage nu? Skift. Det modsatte, vi er også Jumme. Klar. Skift. Jumme. Skal vi sige, tallet er 5? Summen spillet er starter om 5, 4, 3, 2, 1, GO! Det er der, du døde mig før, Mitch! Ja. Jeg har en i vinduet herovre. Hvad? Ja. Hvad? Der er en i vinduet udenfor. Til højre for tunnelen. Der er nok flere bad guys i tunnelen. Vi er midt af her. Fucking dead zone, det der. Fuck, vi spottede! Vi spottede!
Mitch, hvor er de henne? Skift. Modtaget, jeg er bag dig ved porten. Jeg rykker længere ind, ind i bygningen. Skift. Jeg har herovre skift. Det må næsten være på højre side. Fik jeg da ikke det? Nå, det var da ikke godt ud. Nej, fint. Nej, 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 jeg skulle vide. Jeg så det ikke.
Foran! Fucking valle, mand. Has body armor og 20 mag. Du bliver bare ved med. Ramte det ikke? Jo, jeg ved ikke, men jeg kunne ikke mærke noget. Ja nok. De stod også tre, så jeg var blevet buttfucked det der. Hvad dig fik der? Hvad fanden var det lige med? Okay, så sådan lige rundt om hjørnet, derfor jeg brugte pistolen, jeg også. Spil start. Fanden er på noget at sige, efter man har talt ned.
Det er modtaget, I tæller bare ned og skift. Det vil sige, at de kommer sådan her og sådan der. Kommer all rounder. Martin vil bare trække sig tilbage her, ikke? Nå, I bliver bare derinde og kommer ikke ud. Ja, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go, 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 go! Pas på, der er nogen ovenpå trappen. Oh.